Se, hvor pænt han går. Jeg vil også gå så flot. Han går sygt flot. Har du godt? Ja. Så yeah. Du gå med dit nye knæ i dag. Ja, var det ikke vildt? Jeg har også meget kontakt med en, der hedder Lasse. Og Lasse, han er selv amputeret og kom til skade. Jeg har haft kontakt med ham også lige siden jeg kom til skade. Og han har den her, det er jo så en sportsprotese virksomhed, som hedder Levitate, hvor de sælger sportsproteser. Og de har inviteret mig et par gange, har de inviteret mig ud til den her løbebane ude på Frederiksberg, hvor vi er ude at se dem løbe, og det er mega fedt. At de har sådan en helt fællesskab, hvor de løber sammen, og ligesom ikke kun løber, men også spiller bold og træner. Og det er selvfølgelig mega fedt, og det er sådan et helt sådan fællesskab for amputeret. Lige meget om man er amputeret over knæ eller under knæ, så det er bare mega fedt at stå og se på, og mega inspirerende. Og det giver også mig blod på tanden til at skulle lære det. Og ja, jeg går da også og tænker på, at man måske skal derind og starte, fordi det er et godt sted at starte. De har trænere, og de har jo ja, amputeret som selv startet et sted. At stå og se på dem løbe, og især Lasse, var mega inspirerende. Han løber helt normalt, uden som små hak, og det ser bare mega pænt ud, når han løber. Og det er også sådan, jeg gerne vil lære at løbe. Og dermed, at de bare kan blive ved med at løbe og løbe og løbe, og ikke rigtig virke til, at de får ondt, viser jo bare, at det er bare igen en tilvænningssag. Fuck, han løber hårdt. Selvom Anton han jo er amputeret under knæ, så løber han jo skide fucking hurtigt. Og det var helt sygt. Jeg var bare sådan lidt... Jeg kunne ikke engang løbe så hurtigt inden. Jeg tænker, hvis jeg nogensinde kunne få sådan et tilløb ned til en trampolin eller til et banespring, så ville jeg da flyve helvedes til. Det var sygt i hovedet. Anton er syg i hovedet. Jeg vil gerne kunne løbe ligesom Anton, hvis der er mulighed for det. Fuck, mand. Hvad gør man? Hvad har du gjort med dine bukser? Ja, det er et smart trick. Ja. Så skal jeg vise det her, for det er der faktisk på Instagram, der har spurgt om, hvordan har du gjort det der? For der er mange, der bare har det sådan der, ikke også? Ja. Åh, nej. Man går lige sådan her. Drejer man lige et par gange rundt om her. Åh, det er godt. Det er sgu meget smart. Så sidder den der, så kan man få den til at se helt pænt ud. Ja. Mega smart, fordi der er rigtig mange, der klippede dem i stykker. Nej, det skal man ikke. Nej. Jeg har taget med her. De slutter jo træning af med at lave styrke. Og der tænker jeg, der skal jeg være med. Og der er lidt fræk at kunne nogle af de øvelser, som de ikke kunne. Det var lidt frækt af mig, men jeg synes, det var lidt sjovt. Og det er det også, altså sådan lidt, det må vel også give dem noget. Det giver jo også mig lidt selvtillid og sådan lidt, jeg kan stadig. Jeg kan sgu nok også godt lære at løbe, hvis jeg gider det. Hvad er den hårdeste gymøvelse, du kan? Altså lige nu? Ja. Der er en stemme, Mille. Jeg hjælper. Vi kan godt lige stemme nu. Okay, så kom. Der er ingen, der judger, men... Jeg tager lige den her af. Men du bliver judget, hvis du ikke gør det. 3, 2... Ja. Sygt nok, så stemmer du lige op. Aha. Åh, oh, ja, ja. Okay, ja. Go. Hvorfor har jeg sagt ja til det her? Er du lukket på mod? Yes. Fighter! Ja! Tak for i dag! Jeg skriver til dig. Ja. Hej hej! Vi ses. Skal vi ikke på 7? Kom godt hjem. Jo tak. Dejligt hils på jer. I lige måde. Og I er selvfølgelig meget velkommen til mig. Tusind tak. Hej hej. Så jeg har fulgt med i en podcast, der hedder Gymnastikrejsen.
i lidt længere tid. Det er simpelthen fordi, at nogle af de dygtigste Team Gym-trænere har været med i den her podcast og fortæller om deres rejse med gymnastikken og Team Gyms udvikling og sådan noget. Jeg synes, det har været mega fedt. Og så lagde Simon ud på Instagram, hvem de gerne ville have med næste gang. Og han kontaktede mig derefter og spurgte, om jeg måske ville have lyst til at være med i et afsnit. Og det sagde jeg selvfølgelig ja til, fordi det giver god mulighed for ligesom at kunne fortælle min historie. Og komme lidt mere i detaljer i forhold til, hvad man har gjort i en artikel fra DR eller fra TV2. Så jeg kunne gå lidt mere i detaljer og så fortælle om gymnastik og have fokus på gymnastikken. Og hvordan jeg skulle komme tilbage og alt sådan noget. Så Simon han kommer jo herover, og vi går egentlig bare i gang, og jeg får fortalt noget om min gymnastikrejse, indtil jeg kom til skade, og noget om ulykken, og hvad jeg gerne vil nu i forhold til gymnastik. Og jeg synes, det var fedt, at jeg kunne få lov til at fortælle det, og det kun er mine egne ord, der bliver brugt, og der ikke er noget, der bliver omskrevet eller skrevet ned. Og ligesom selv kunne styre, okay, det er det, jeg har sagt, og det er det, der kommer ud. Det her med også at kunne sådan få snakket om det på en anden måde, og have fokus som gymnastik, og snakke med en anden person om det. Så jeg synes, det var fedt og nice at lave den her podcast, og jeg er glad for, at jeg var en del af det. Og jeg er også rigtig glad for, at jeg sagde ja. Så det var en fed oplevelse at få. Emilie, det var faktisk alt for den her gang. Der er ikke lige mere på tegnebrættet her. Ej, jeg synes, det var mega fedt. Det synes jeg. Ja, det er jeg glad for at sige. Ja. Så jeg siger tak igen, fordi du gad være med. Ja, tak fordi jeg måtte. Det var fedt at kunne fortælle det på den her måde, synes jeg. Dejligt. Ja. Nå, vi ses! Ja, vi ses! Hej hej! Så sådan, efter man jo er kommet hjem, og træningen er begyndt, efter at ligesom komme hjem fra Odense og begyndt ind på Rigshospitalet, og man begynder at ses med lidt venner og veninder igen, så vil jeg jo også godt være med til helt normale arrangementer, som hygge eller fest og påskefrokost. Så jeg fik en masse piger på besøg hjemme hos mig, inden vi skulle til en påskefrokost med nogle piger fra gymnasiet. En ret stor påskefrokost, som jo jeg glæder mig helt vildt meget til. Nogle af de her piger havde jeg ikke set, siden jeg var kommet til skade, så jeg var jo sådan lidt halvnervøs, men det var ret rart bare at kunne sidde der med mine 7 bedste veninder inden og slappe lidt af og få hyggesnakket og været normal. Selvom jeg jo var mega nervøs for at skulle se nogle af de her andre piger igen. Ej, ja, den skal du sgu på. Men jeg ved ikke helt, kan man... Ja. Kan du lige holde den? Ja, den prøver vi lige at tage med. Okay. Det er teamwork. Ja, det er teamwork, der vinder. Nej. Hun har kun givet opblanding og... Ej, føj. Så når folk siger, at vi skal også lige have et til det andet ben. Det skal vi ikke, nej. Det var mega hyggeligt, og vi sad her og gjorde os klar. Og så fulgtes vi jo så over til de piger der. De rullede mig lidt i rullestolen. Og ja, det var grineren. Det var, som det skulle være, en rigtig påskefrokost. Og så får man jo sådan en følelse af, at man er lidt normal og ligesom alle andre. Og der er jo ikke noget galt med en. Skal vi have taget billeder, eller hvad? Ja, vi skal have taget billeder. Slap af. Nå, vi går. Ja, der. Du skal der. Jeg skal her. Kan I ikke lade være med alle sammen at stå der og kigge? Jo, sorry. Nej, I må gerne være her. Okay, pas. Ej, det blæser. Skal jeg lige gøre sådan her? Ja, så vælger jeg over mod dig ligegyldigt hvad. Jeg føler, det første gang, jeg cykler. Ej, hvor? Det eneste tidspunkt, jeg var alene på hospitalet, uden min mor eller far,
Det var de 5 minutter, hvor jeg kom ud for kritisk tilstand.